I en tid, hvor der er fokus på børn og unges trivsel og vores fælles folkeskole, inviterer Tænketank Danmark den fælles skole til dialog på tværs af fag, professioner, forvaltninger og politiske niveauer. Målet med denne film er at starte en dialog om, hvordan vi sammen styrker pædagogikken i skolen. Vi ønsker, at alle, der arbejder med børn og unge i den fælles skole og i deres frie tid, vil finde inspiration til at deltage i debatten. Det er blevet vigtigt at genindsætte pædagogikken i skolen, fordi vi ser, at en masse børn i øjeblikket ikke trives ordentligt i deres skolehverdag. Og når jeg siger skolehverdag, så mener jeg helheden, altså den skole, de går i, og den fritid, som de er en del af. Vi skal have et boost, fordi læring kan ikke stå alene. Læring understøttes af didaktik, og det understøttes af pædagogik. Og i pædagogikken ligger der jo hele dannelsesaspektet blandt andet. Og vi har et dannelsessyn nu, som går meget ud på, at vi skal opdrage børn til at være demokratiske medborgere. Vi skal forberede dem til at være demokratiske medborgere. Vi skal forberede dem til livsduelighed, til at tage aktiv del i et samfund osv. Men det skal trænes, og vi skal have folk, der har redskaber til at træne det i hverdagen. Undervisning skal være funderet i noget pædagogisk, fordi at det pædagogiske rum er med til at sikre, at børn og unge også oplever, at de bliver set og hørt og anerkendt. Noget af det, som pædagogprofessionen jo har været rigtig stærke omkring, det er lige præcis lejen, som et vigtigt pædagogisk redskab, og som på sin vis jo også er en forudsætning for overhovedet at blive det, vi kunne kalde undervisningsparat. Det er ualmindeligt vigtigt, at vi har et skarpt fokus på, hvad det egentlig barn har behov for, hvad børnegrupperne har behov for. Og den tætte relation er jo øh, er en forudsætning for, at man har det godt som barn. Vi er i en brydningstid lige nu, hvor vi er nødt til at forandre skolen på en radikal måde. Det er både strukturen, og det er pædagogikken, og det er undervisningen. Den viden, som vi har om børnenes fritid, den skal med ind i skolen, og den viden, vi har om børnenes skoledag, den skal med ud i fritiden. Fordi vi nogle gange og ofte oplever, at vi snakker med børn om deres skoledag i fritiden, og vi snakker med børn om deres fritid i skoledagen, og det er rigtig, rigtig vigtigt. Typisk, når børn starter i skole, så kigger pædagogerne i SFO'en jo i virkeligheden på børnegruppen og kan relativt hurtigt finde ud af, hvem skal vi give en ekstra hånd, hvem skal vi støtte, og rigtig meget af det handler i virkeligheden om, om børnene har legekompetencer, fordi at lejen jo er adgangen til fællesskabet. Altså både i børnegruppen, men også i forhold til at tilegne sig og udvikle de kompetencer, som vi bygger vores samfund på i, i virkeligheden i forhold til at kunne afkode, hvad er det for forventninger, der er til mig, hvad er det, jeg skal spille ind med for at blive en del af fællesskabet, hvordan er jeg en god ven, hvordan er jeg en mindre god ven, som jo selvfølgelig har betydning for relationerne. Samtidig så ser vi jo desværre nogle utrolig deprimerende tal og målinger på, hvordan det går med børns trivsel i dag. Så vi er ude i et område, som er meget krævende. det er accelererende, børn, har, børn bliver jo målt, altså de kan jo også mærke den her måling hele tiden. De bliver målt, og de bliver varet konstant, og hele den anden del af det hele barnet, hvis man kan sige det sådan, det mentale, det følelsesmæssige, det underbyggende, det styrkende, det indre barn, den indre styrke, er ikke i fokus så meget. Der Tiden mangler. Måske mangler kompetencerne, det ved jeg faktisk ikke, men tiden mangler, og den tid skal vi genfinde, og de aktiviteter skal vi genfinde i skolen. Når jeg siger det her sådan med, at det har betydning for, for hvad det er, vi bygger vores samfund på, så er det jo, at undervisningen kommer også, og det som undervisning jo i folkeskolen handler om, det er også i formålsparagrafen at sikre, at vi opdrager og uddanner børn og unge til at kunne deltage demokratisk i det samfund, der venter dem. Og når jeg siger, at lejen er afgørende, så er det jo fordi, at rigtig mange af de koder, som vi skal lære os, jamen dem lærer vi gennem lejen ved at forhandle, ved at afkode netop, hvordan kommer jeg med her og der. Og det er jo det samme, der er behov for, når vi skal afkode, hvad er det egentlig, skolen vil med os. Hvordan ser det gode faglige samarbejde ud i praksis? Lærerpædagoger er i høj trivsel, når de har et stærkt samarbejde. Jeg ser det ude i, i min hverdag, hvor det stærke, det gode samarbejde mellem lærerpædagoger og, og felt, den respekt, der er for hinanden, og den er tydelig, og den er til stede, så, har, så er arbejdsmiljøet faktisk i top. Vi har utrolig mange strømninger i samfundet lige nu, der taler om inddragelse af børn, medbestemmelse, samskabelse med børn og unge, og øhm, det gælder sig på den klimafronten, det gælder sig på uddannelsesfronten, alle mulige steder. Børn og unge vil gerne høre os og de vil gerne deltage, og jeg tror, at vi skal gå den vej. Og det kan vi ikke alene som voksne eller som lærere. Vi er nødt til at inddrage eleverne også. I det, det øjeblik, man som fagprofessionel, som lærer, som pædagog, ikke oplever sig alene i den kompleksitet. Altså det, at man er flere til også at kigge på på genstandsfeltet. Børnene vil jo også... Bidrag til forskellige erfaringer, altså i familiestrukturer for eksempel, at man ikke bare har en eller anden fast forståelse af, at det, den rigtige familie ser sådan ud. Vi ved i dag, at der er ikke nogen rigtig måde at være familie på, men hvis man ikke har noget erfaring med det selv, så kan det jo selvfølgelig være en hurdle. men i det øjeblik, man er, man er flere til at gå til, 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 til anderledeshed, eller andre måder at leve livet på, ja, så, så, så opstår der noget. Når man arbejder sammen som lærerpædagog, der, øh, der har man øh, sin profession, som man kan bidrage med, og de to ting, når de smelter sammen, så, øh, så kan man øh, gøre noget rigtig, rigtig godt for børnenes hverdag. Men det er ikke kun lærerne og pædagogen, der skal arbejde sammen. Vi burde forandre skolen på den måde, at vi burde få PPR, vi burde få familierådgiver, vi burde få ressourcepædagoger, co teachere og alt muligt andet mænd i skolen fordi at det betyder noget. Og det betyder noget for barnet i forhold til det der med at trives. Der er jo forskning, der siger, at hvis du ikke har en god relation med de voksne i skolen, hvis du ikke har et ordentligt fællesskab at være en del af, og hvis du ikke er i flow på det, du skal lære i skolen, så kan du udvikle skoleværing og jeg synes, det er vigtigt, at vi begynder at snakke om skoletilvær frem for at arbejde med brændslukning og skoleværing. Når lærere og pædagoger i det her tilfælde har succeser, så er det typisk, fordi at de formår at tale et sprog i forhold til, hvad er det for et mål, vi har sammen. Et mål i forhold til, hvad vil vi for eksempel med den her klasse? Rigtig tit har jeg oplevet, at når det fungerer rigtig godt, så er der faktisk afstemt nogle forventninger i forhold til, hvad er det også, vi går ind til, hvad er det for en opgave, vi skal løse, hvad er det for en undervisning, vi vil praktisere, men hvad er det også, selvfølgelig også for en pædagogik, vi vil have med her. Hvordan sikrer vi trivslen i klassefællesskabet i forhold til, at alle børn øh, føler sig som en del af klassefællesskabet, men at klassefællesskabet også repræsenterer et, øh, et felt, hvor øh, læreren så i virkeligheden kan komme igennem med sin undervisning? I virkeligheden, så tænker jeg, at der kunne måske også være basis for en øh, ny fortolkning af det, vi laver. Fordi vi taler jo alle sammen om, lige for tiden, det gælder fonde, civilsamfundsorganisationer, NGO'er, politikere osv. Vi taler alle sammen om, at vi har brug for systemiske forandringer. Og vi går og venter ligesom på, hvem kommer med de vise sten, hvor kommer de her omkaldfattrende systemiske forandringer fra. Mens vi venter på dem, så lapper vi jo lidt her og lidt der. Vi laver trivselsaktiviteter, vi laver antimobbeprogrammer osv. Men, men vi går ikke ind og kigger på selve kernen, synes jeg. Det kunne være på makrokernen, som var samfundsmæssigt. Det kunne være mikrokernen, som for eksempel er skolerne, men også institutionerne, fordi pædagogik er jo ikke kun i skoler, det er jo også i institutioner. Så hvad kan vi gøre i virkeligheden for at tænke det lidt anderledes? Det er jo ikke kun de fysiske rammer og den måde, vi bygger skolerne på, der er afgørende. Det er også den måde, vi arbejder på i klasselokalet. Hvordan bør lokal ledelse af skoler og institutioner inddrage forskellige fagligheder? Som skoleleder så skal man være opmærksom på at få, øh, få signaleret, at alle faggrupper, der ikke er på skolen, er, har, øh, er ligeværdige. Og det vil sige, at man kan ikke som lærer eller pædagog fraskrive sig et samarbejde. Øh, og det kan man ikke, fordi det er noget, skoleleder, skoleledelsen har besluttet. Så det er en forudsætning. Det er måske i virkeligheden det allervigtigste, fordi det gør, at hver gang vi har en samtale med enkelte medarbejdere eller flere medarbejdere, så det er det det, spor, vi hele tiden taler ind i. Det er altså den fælles opgave. I det øjeblik, man som ledelse signalerer, at her er et ligeværd, eller her er en samling af de ledelsespersonager, der, der er rundt om hele barnets liv, ja, så giver det en afsmittende effekt. Mit råd til ledere, på en, hvis man tager en lokal skole eller en lokal kommune for eksempel, det er, at man i skolens ledelse har de forskellige fagprofessioner med i ledelsen til at kunne lede de fagligheder, som de er ledere for. Der tror jeg, at man som leder skal gå forrest i forhold til at skabe muligheden for, at fagprofessionerne kan samarbejde med hinanden, har tid til at snakke med hinanden kan planlægge undervisningen, kan udføre undervisningen og kan evaluere undervisningen sammen. Og jeg tror også, at vi som tværprofessionelle skal lytte på vores ledere, når de siger, at det er vigtigt, at du åbner din dør ind til din egen praksis og fortæller, hvad er det, jeg har brug for her, og bliver nysgerrig på din kollegas praksis for at høre om, hvilke muligheder har jeg i samarbejde med dig. Og det er os som voksne, som skal forandre det, vi gør, for at børnene kan inkluderes i den Klasse. Hvis det er klassefællesskab, vi snakker om, måske skal vi begynde at snakke om fællesskaber generelt. Men at vi sammen kan bruge hinandens fagligheder til at give hinanden feedback på, hvad kan jeg gøre anderledes for, at barnet kan forandre sig. Ledelse skal først og fremmest tænke på at være synlig. Men ledelsen skal ikke kun være synlig der, ledelsen skal også være synlig i samfundet og se, hvad der rører sig. Hvad, hvad, hvad fungerer herude, og hvad bliver der talt om? Hvis man siger, at pædagogik bevæger sig i et spændfelt mellem teori og praksis og empiri, så kan man jo sige, at praksis ændrer sig hele tiden. Børn ændrer sig hele tiden. Hvad skal kommunale ledere tænke på fremover politisk og forvaltningsmæssigt? Politikere på lokal niveau skal være meget opmærksomme på, hvad det er, de egentlig ønsker at udmynde i forhold til de folkeskoler, som er i vores kommunale områder. Noget af det, som, som, som kan spænde benene, det er jo, hvis forvaltningen har en, går en vej, og, og, og politikerne måske i virkeligheden kommer til at gå en anden vej, altså hvor det, ikke er, hvor det ikke er sammenstemmende, så skal man være nysgerrig på, hvad er det, der sker. Altså lige så vel som en skoleleder skal signalere ud, at det her det er et fælles opgave, vi forventer, at lærer og pædagoger og arbejder sammen, og fordi det er det samme børn. Selvfølgelig skal skolen lykkes med at kunne sende nogle elever videre i nogle ungdomsuddannelser og på sigt bidrage til et arbejdsmarked, men de har også en, en stor interesse i at sikre, at de medborgere, de så er med til at, at uddanne eller udvikle, at de i virkeligheden har nogle... Gode oplevelser gør sig nogle gode erfaringer med at være i større fællesskaber, som også er lærende fællesskaber. Og det kunne man jo som sådan godt oversætte skolens praksis til, at det er at indgå i nogle lærende fællesskaber, og det er der, hvor vi øver børnene i at deltage forpligtende. Jeg er sikker på, at de fagprofessionelle, som arbejder i skolen, er gode til det arbejde, de, de udfører, og de skal have mulighed for at kunne udvikle på det. Men det kræver selvfølgelig også ressourcer. Ressourcer er altid kedeligt at snakke om. Men jeg tænker, at vi som fagprofessionelle skal prøve at forandre strukturen i den måde, vi tænker skole på i hverdagen. Og så prøve at, på en eller anden måde at work smartere og not harder. Vi taler jo om, at alting accelererer lige nu. Der er mere fart på, end der nogensinde har været. Og den acceleration kræver jo også, at man er villig til at kigge ind i, hvad kan vi gøre for Enten hvis det er det, man vælger at følge med den, eller at bremse den op, hvilket jo nok vil være min, er mit bedste råd, at vi bremser lidt op. Ikke? Så, så vi er jo nødt til at gå ind og se på, hvad der sker i samfundet som et hele. Men så skal vi jo selvfølgelig inddrage alt al personale, som nu er på skolen og i alle andre institutioner, inddrage og lave den her samtale om, hvad der skal ske, og ikke holde fast i alt det, som vi gjorde for mange år siden, fordi sådan er verden bare ikke længere. Den er ikke som for mange år siden. Hvad skal politikere og fagforeninger overveje på landsplan? Vi er nødt til at kigge lidt på børn nu som, som demokratiske medborgere og øh, folk, mennesker, som skal med i debatten. Så det er i hvert fald et helt nyt aspekt, tænker jeg, af vores øh, samfundstilværelse nu. Det er, at vi lytter til børn på en helt ny måde. De råber højt, og vi skal bare lære at lytte. vel som vi træner mange af dem til at sige, hvad de mener, så skal vi også træne os selv i at lytte. Ligegyldigt hvor vi er i landet, så vil der være stor forskel på, om vi er lige her eller om vi flytter os 5 kilometer den vej. Så derfor er det rigtig svært at lave sådan en one-size-fits-all, fordi der vil være stor forskel på, hvad er det for børn og unge, hvad er de optaget af, hvad er det for familiemæssige baggrunde, de kommer fra, hvad er det, de skal uddanne sig til, hvad er det, der er behov for. Men der skal også gives en eller anden form for, for råderum til at lykkes med nogle kriterier. Og der kan vi i hvert fald se, at noget af den der meget stramme målstyring måske ikke lige frem giver det afkast, som vi måske havde ønsket. De fagprofessionelle ved jo med deres faglighed godt, hvad der skal til i forskellige sammenhænge. Jeg kunne godt tænke mig, at man på landsplan som politiker kunne gå i gang med at arbejde med at sætte skolen fri i forhold til de områder, skolerne ligger i, og give dem muligheder for at skabe en helhed for børnene. Et barns skoledag kan være fra kl. 7 til kl. 17 om eftermiddagen. Ikke at vi skal lave skoler eller heltidsundervisning, men vi skal arbejde med det her med, at vi har en viden om fritiden, og vi har en viden om skoledagen, og de to verdener er barnets hele verden, og den skal vi som fagprofessionelle kunne arbejde med i en sammenhæng. Der tænker jeg, det er vigtigt, at den lokale kommune får nogle valgmuligheder for, og hvordan de vil arbejde med tingene. Det kræver rigtig meget af den fagprofessionelle viden og indsigt i det, fordi vi også godt ved, at ligegyldigt hvor vi er i landet, så vil der være stor forskel på, om vi er lige her, eller om vi flytter os 5 kilometer den vej. Men hvis vi skal lave den gode skole og den gode hele hverdag for børnene, så bliver vi nødt til fundamentalt at ændre strukturen og måden, vi tænker skole på i Danmark. Og det kræver, at vi som fagprofessionelle tør gå forrest. Det er vigtigt, at vi fagprofessionelle har mulighed for at udvikle noget, og så må vi bagefter finde ud af, hvordan får vi så lavet en fed arbejdsplads for os alle sammen, men vi skal tænke på børnene først. Fagforeningerne har er blevet inviteret ind i et samarbejdsudvalg omkring sammen om skolen også med, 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 regeringen og KL og andre interessenter. Og der kan, der kan nok komme i en, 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 en i, hvad kan man sige, en klemme, fordi at deres primære opgave er jo egentlig at varetage deres medlemmers interesse. Men i denne her sammenhæng, der taler vi jo altså om, hvad er bedst for, for barnet, altså eleven i skolen. Og der tror jeg, der er en, eller der er en modsætning i min optik. Fordi det, vi skulle tale om i sammen om skolen, det er jo kun pædagogik. Det er jo ikke fagforeningspolitik eller lignende. Det hjælper bare ikke nødvendigvis børnene, fordi det er så ikke det fokus, der ender med at være det primære. Og det er en bekymring. Jeg tror, at hele samtalen omkring børnesyn er manglende i Danmark. Jeg har hørt prominente mennesker sige det danske børnesyn. Prik, prik, prik. Vi har ikke et dansk børnesyn. Vi har ikke et enkelt børnesyn, som rummer hele Danmark. Det har vi ikke. Børnesyn er kulturelle og sociale bestemt og derfor så vil de ændre sig fra region til region. Der er ingen mulighed for, at vi kan have det samme børnesyn her, som vi har andre steder i Danmark, med mindre det er en samtale, som vi har løbende. Nu ved jeg jo, fordi jeg har arbejdet i mange år med FN's børnekonvention, der ligger jo et børnesyn implicit i den konvention, som jo i meget høj grad går ud på, at vi lytter til børn. Det er artikel 12 i FN's børnekonvention, er en meget vigtig kerneartikel som bør være med, synes jeg, i et børnesyn. Hvordan samskaber vi med børn, og hvordan lytter vi til dem og tager deres holdninger ad notam. Men det er jo også et super vigtigt aspekt, at vi ikke diskriminerer nogen, at vi kigger på det enkelte barns tag, at har det meget med at lave grupperinger af børn. Vi taler om drenge på 17, eller vi taler om piger på 12, eller noget i den stil. Det skal vi holde op med. Vi skal se på børn som individer, og ikke som en del af en gruppe. Jeg tænker jo, at man skal jo tage alle former for kapper af i forhold til, hvad for nogle opgaver man har. Det vil sige, at man skal altså ikke se på medlemmer, man skal ikke se på, på hvad kan man sige, politiske retninger, man skal se på sådan helt fagligt, hvad er barnets bedste tag. For at lytte til børn, så skal man jo dels have noget tid, og man skal have noget vilje. Og man skal selvfølgelig også have noget teoretisk viden om hvordan man gør. Der er teorier, der fortæller os hvordan vi lytter til børn. Der er store teoretikere som Roger Hart og Laura Lundy og andre, som fortæller hvordan lytter vi egentlig til børn. Men det er jo øh, noget der bør ligge dybt i os alle. Og i virkeligheden er det jo muligt at lytte til alle børn. Vi lytter jo til et spædebarn, når det græder. Og så tolker vi ud fra det. Men det er muligt at lytte til alle børn. Men vi skal finde den betydning i børnene, som gør at vi vil lytte. Og derfor hænger det rigtig meget sammen med vores børnesyn. Vi kan ikke give dem den betydning, hvis ikke vi har et børnesyn, hvor det ligger implicit, at de har betydning. Du kan læse mere på tænketankdanmark.dk